Først så tillykke med sejren. I vinder i dag 30-26 og er nu sikret en semifinale, hvor I skal møde Frankrig. Hvad bliver det for en kamp? En svær kamp. De har selvfølgelig et godt hold. Det tror jeg alle håndboldkendere ved. Og altså efter sine lykkes med at spille forholdsvis bredt, spille med givet tid til mange spillere, og selv i dag, i hvert fald hvad jeg så, jamen spillede de også med nogle af dem, som ikke har spillet så meget indtil videre, så et utroligt godt hold med mange rigtig, rigtig dygtige spillere. Og lige netop det med de dygtige spillere, hvem vurderer du er det farligste våben, de har? De har. Det er nok umiddelbart deres bredde. Det er, at de kan spille, de kan køre på i et kvarter og skift med stort set alle mand, og det gør det selvfølgelig svært at spille mod. Hvad med jeres chancer? Hvordan vurderer du det? Det er okay. Altså, jeg synes, vi har også et godt hold, og vi har vist, at vi kan spille med de helt store hold indtil videre. Og skal vi blive ved med, vi skal holde fast i det momentum, at vi ikke har tabt en kamp endnu. Og selvfølgelig er der ting, der kan blive bedre, både offensivt og defensivt. Men igen, vi har vundet vores kamp i eneste gang indtil videre, og det giver en god selvtid. Hvordan bliver jeres, eller hvilken følelse har I i forhold til det, at I skal spille i en anden arena end fyldt en, men som der ikke er nogen danske, eller lige fyldt op med danske fans? Ja, det bliver anderledes selvfølgelig, men det håber jeg, det ikke kommer til at betyde så meget. Jeg håber, at der er en masse danskere, der tager turen derned og skal se kampen.